Overdrevet viskede engang, fiflende i mit øre. Du er en ægte myreløve. Faktisk så dejlig, jeg begynder at tøve. Jeg viskede igen. Du er lige så kær som en kærlighedsmå, og skal græsses helst af får. Jeg skal nok passe på dig og dine trange kår. Overdrev af menneskeskabte opstår ved græsning. Næringsfattig jord, ja du ved det min elskling. Den er meget svær at dyrke, tørt miljø og tør jord. Sand, grus og sten, hvor alle de sjældne arter bor. 18.000 insekter flyver rundt blandt lyngplanter. Citron, sommerfugl, myrer, løver og en masse. Men vi mister overdrevet, hvis vi ikke passer på. Det er en truet naturtype, sådan kan det gå. Største hede på den forkerte side af broen. Fyld terrænet med lyng som og fugl og grus. Argus, blåfugl og kærguldsmede. Fylder den nordsjællandske hede. Når der ophør af græsning, bliver naturen sat på spil. Med tilgroning af planter, der slet ikke hører til. Hver kommune skal tage ansvar og holde træerne væk. Lyng skal bibeholdes, for det er vores pligt. Vi skal forhindre den der opvækst, hjælpe heden på vej. Græsningen er vigtig, det er ikke en leg. Vi elsker dig så højt, vi vil have dig til at blive. Melby Overdrev, Du er lyngen i vores liv.